Vi er i Mølleving Storgårdens afdeling 13 hernede på Hermanstensvej. Her har vi haft en helhedsplan, hvor vi har haft en gennemgribende renovering af vores lejemål. Der er kommet nye køkken, bad i 2 opgange, og der er kommet elevator. Der er blevet lavet nye altaner. Så har man fået skiftet nogle mursten i facaden, hist og pist. Afdelingen er jo af ældre dato. Den er gået fra 27 lejemål til 24 lejemål nu her i forbindelse med renoveringen. Processen har jo været lang, kan man sige. Det startede for flere år siden, hvor man ligesom gik i gang med de indledende øvelser og var rundt og se nogle forskellige afdelinger i boligforeninger. Her valgte man så nogle stykker ud til helhedsplaner, blandt andet afdelingen, vi står i her i dag. Så har der været en lang proces med at få registreret de skader, der nu var på bygningen. Der var noget utæt tag og nogle forskellige ting, og der har man jo så sendt de ting ind til Landsbyggefonden for at se, om man kunne få en helhedsplan stablet på benene. Det lykkedes jo så i sidste ende. Så har man jo haft en proces, hvor der skulle findes nogle entreprenører, det har været i udbud. Da vi ligesom sendte ud, der valgte man at gå med en teknik-entreprenør og så en bygningsentreprenør, for ligesom at dele det lidt op. Renoveringen har taget lige godt et år, fra de startede til de afsluttede den sidste bolig. Ja, man har jo lavet nye kloakker for det første, men man har også været nødt til flere steder at lave sådan nogle funderinger, altså en ekstra forstærkning, simpelthen fordi at man har flyttet på væggene og sådan noget. Og nogle steder, der har stødt man også på nogle udfordringer, fordi der var nogle gamle fundamenter og nogle gamle sten og noget, man simpelthen ikke var klar over, var der, kan man sige. Så der har man måttet grave op og fjerne det, der var. Man har fået elevator ind, og i den forbindelse har man jo fået tilgængelighedsboliger. 15 ud af de 24 boliger, der er her i afdelingen nu, det er faktisk tilgængelighedsboliger. De har jo også fået gravet en fælles affaldsløsning ned hernede i form af undergrundscontainere, hvor at man så skal til at sortere sit affald i de fraktioner, der nu er politisk besluttet. Den 25. november 2023, der havde vi åbent hus arrangement hernede, som var rigtig godt besøgt. Der var et sted mellem 300-400 besøgende, og måneden forinden, da vi ligesom var i gang med at planlægge det her, der havde vi en 3-4 tomgangsboliger hernede. Men da vi nåede dagen hernede, der var alt faktisk udlejet et par dage forinden. Så man kan sige, at det som åbent husarrangementet egentlig var tiltænkt, at vi skulle have de sidste boliger lejet ud, det havde boligbutikken klaret inden da. Men vi havde stadigvæk en hyggelig dag hernede, og der kom både beboere herovre fra naboejendommen, og de var meget imponeret over det stykke arbejde, der var blevet udført. Jeg synes, det var nogle rigtig fine og pæne boliger, vi har fået lavet. Altså dem, der er kommet tilbage, har jo virkelig været glade for at komme tilbage i deres gamle bolig, fordi at de har jo i den grad kunne se den ændring, der er sket hernede. De er jo virkelig glade. Jeg synes, boligerne har fået et løft op ved de nye køkkener og bad, når man ser på, hvad der var tidligere af gamle snedkerkøkkener fra da det blev bygget.